Mens at Gitte rent faktisk applicerer fra kommentatorboksen, så får vi altså direkte i gang her. Min lille løber med en fremragende baghåndsvolley her til at starte med. Den her DPF 1000 finale, det er det sidste vi har på programmet, men vi har også gemt forhåbentlig det allerbedste til sidst. Mens vi får Jesper Kipster tilbage i kommentatorboksen, har vi altså fået gang i den her DPF 1000 finale her. Richard Manchon, Tyre, vipper også ned i hjørnet til Lille Lør, der fint snor rundt, Snortoppen. Ja, det var et af hans nicknames under DM, Snortoppen. 40-0 her. Lockland og Lille Lør, fremragende start på den her DPF 1000 finale. Lille Lørs første finale nogensinde. Gør han altså rigtig fint, hans første parti her, fuldstændig rent. Hvem vinder det? Jamen jeg fik spørgsmålet, mens du var væk. Jeg sagde, at jeg har Oscar og Richard som en slight favorite. Men omvendt set, Alex og Lille har lige vist, at de kan performe på den allerstørste scene. De har god kemi på banen, og de viser sig at være der, når det galt. Så Oscar og Richard er en lille bitte favorit for mig. Men det er altså ikke noget, jeg tør at lægge hovedet på blokken for. Hvem har du som favorit? Oscar og Richard også. 65-35. Godt lige beslutning for Oscar. Udførelsen knap så god. Jumpsmashen her igen. Masser højde på loppet her. Lockland med det her fine forsvar. Kommer fint frem her. Volleyloppet Lille Lør. Rykker han fint tilbage, og den har han styr på. Richard Manchon. Helt tight på nettet. Lille Lør. Oj! Mr. Lachlan. The Scotsman. Kan dog trods alt ikke få den her i spil. Rigtig god første bold. Godt for kampen at få nogle lange dueller fra starten af her. Jeg ved ikke, om du så det, men da der blev lagt an til smash, så var Alex allerede halvvejs ud af døren. Og det tror jeg, at Richard og Oscar er bevidst omkring. Eller specielt Oscar, som jo skal slå de her kicksmash her. Så jeg tror ikke, han kommer til at give Alex så mange chancer for at løbe ud, faktisk. Jeg synes, det hele taget det virker som om, at Richard er meget bevidst om, at han skal være langt fremme. Være tight på det her net. Jeg synes, han er meget mere tight på nettet, end vi har set i lang tid. Jeg synes, det har klædt hans spil utrolig meget. Ingel her, ikke så god fejl for professoren. Der var en, der spurgte sidst, hvad er det Lille Lør, han har, som gør, at han kan presse Niels og Esben så ofte. Jamen, så er det... Skal vi se den her bold her? Han er så fint at spille, Alex Lockland. Vi ved, han trives godt på den her centerkort. Med vedløbshængs, der får lov til at løbe frit. Ui, men tjong! Sindssygt beretter jeg! Super bold her, super lob for Lachlan. Nej, de holder den i spil igen, de løber. Sindssygt bold her. Der går han altså frem her, Batman. Oscar Sapper viser noget mod, tager styringen. 30-15 her, kampens anden parti. DPF 1000 finale i Kolding. To par her kæmper om at få en perfekt start på året. Så skal Sepper skal indfri sit mål om at blive nummer 1 i Danmark i år. Så er det sådan nogle her turneringer, han skal vinde. Nu har han fået de har haft en hård lodtrækning, men de slipper trods alt for Niels og Esben i finalen. Ja, jeg vil sige, det her det er en okay chance for Oscar og Richard til at tage deres anden DPF 1000 titel sammen. Lille og Lachlan har haft en nem vej til semifinalen. Til gengæld så løb de ind i kongerne der, hvor de blev testet til det absolut yderste.
Kampen kunne ikke være mere lige. Den stod simpelthen 4-4 i tredje sæt. Og der gjorde de simpelthen... De lavede Niels Esben og Niels Esben. De brød dem, da det galt. Ja. Viste masser af mod. Se om de kan holde fast i det mod her, Lille og Lachlan. Det er i hvert fald en modig slag her. Fantastisk forsvar, Richard Tengel. Et lob for Richard Manchon her. Igen tight på nettet. Det er svært at spille ud af ham, når han er så tight. Gode lobs for Lille, synes jeg. Ej, hvor er han tight på nettet her, Oscar Sepper. Og der kan man godt se, at han og Alex, de har spillet en del. Han er meget, meget, meget godt bevidst om, hvor Alex har tænkt sig at spille den bold. Ja. Eller hvad hans vaneslag i den situation er. Jeg tror, i forhold til det her med, hvem der kommer til at vinde kampen, jeg tror, at Oscar og Richard, selvfølgelig skal de også ramme et højt niveau, men hvis de kan ramme et højt niveau, og de kan komme op og dominere nettet og være helt tæt på nettet, så tror jeg, at de har, hvad der skal til for at kunne færdiggøre det her. Det vil være en perfekt reunion for Batman og Robin. Det var i den grad grus i maskineriet tilbage i efteråret, hvor fire forfærdelige performances i træk fik dem til at splitte op som par. Senest de var i Kolding, så tabte de. Fik en ordentlig afklapsning af Niels og Esben. Hej. Sindssyg bold her. Alle fire startede i et fantastisk tempo og niveau. Ja, den er desværre bold for Sepper her. Som du selv siger, rigtig velspillet bold. Er 15 her, fuldstændig lige. Stalemate. Min lille løsaver. Et af de mest lysende stjerner i dansk paddle. Og en af de andre. Oscar Sepper. Dem har vi også set spille sammen. Senest til FIPA EM. Vi har også set dem spille til DM. En super gancho for Emil Lilleløer ude i hegnet her. Gør det til 30-15. Bare roligt til alle jer, der har stillet spørgsmål. Vi skal nok komme ind på dem i sidebyttet. Men her i finalen, der vil vi altså virkelig prøve at holde os til at snakke om spillet, mens det står på. Så skal vi nok prøve at gøre det kort og konkret, når vi får mulighed for det. Sidebyt. Kommer jeg lige med en lille observation. Der sidder en familie på forreste række med nogle landsholdstrøjer, hvor de sidder fire på forreste række. De sidder relativt tæt på out of play zonen, og jeg ser et scenarie, hvor at Alex han kommer løbende ud med 120 km i timen. Det kan godt være, at der er nogen af dem, der får sig et chok derovre. Ja. Det er ligesom i NBA, når vi ser nogle af de her store spillere komme kastende ud på forreste række. Kaster sig ud i publikum. Ja, det hedder court side tickets, tror jeg det hedder i NBA. Det er nærmest det samme, de har fået her. Familien i landsholdstrøjerne. Det kan ikke nogen god baghåndsvold i familien lør her. Puster lidt liv ind i det tredje parti i kampen her. 40-30. Skal de holde fast her, Lilleløer og Lachlan. Heller ikke nogen god sav for Lilleløer. Anden sav her til Sepper. Der er altså en dobbeltfejl her fra min Lilleløer. Han er altså godt nok have fundet det spændingsniveau med det samme her. Golden point her, Kipster. Første golden point i kampen. Han har startet okay, Lilleløer, men lige en volleyfejl i toppen af nettet, og så nu en dobbeltfejl. Vigtigt, han lige får... Det er en god sav for Lilleløer her. Vi er ud til Manchon. Det er vigtigt for Lilleløer og hans selvtillid i den kamp her, at de ikke smider den på et par uprokerede ham. Ja, for meget kvalitet i Vibran for Lilleløer her. Spørgsmål til Kipster. Kommer der en januar power ranking? Ja. Fedt. Det gør der. Og ham, der skal producere det, han sidder lige ved siden af med munden fuld af mad. Min nye content producer, Benjamin Manakkel, han skal hjælpe mig med at lave både en paddelmand-video fra det her stævne, hvor vi har fulgt Gitte Haxen og Marika Milalba, som lige har vundet, og vi følger Oscar Sepper og Richard Manchon. Så det er, der er en tegn på, at det kan blive spændende, og vi laver også power ranking i løbet af måneden. Der bliver spurgt her, hvad gør Mark Møller i forhold til coaching denne kamp? Han er jo som sagt coach for både Oscar Sepper og Alex Lachlan. Jamen, han sidder op på balkonen. Det gør han så ikke helt. Han går rundt og henter vand og det ene eller andet til spillerne, men holder sig neutral. Han hjælper ikke nogen spillere her. Og så bliver der spurgt, hvor gode er et par som Julia Simone i forhold til mænd? Vil de sikkert kunne gå ud og vinde en standard DPF 100?
eller er deres manglende power ikke tilstrækkeligt nok til det? Jeg tror ikke, de vinder DPF 200, men de kunne godt vinde DPF 100. Jeg vil gå så vidt at sige, at jeg er 100% sikker på, at de ikke vinder en DPF 200. Nej, gør de ikke. Men jeg kunne godt se dem vinde en 100. Oj, ja, lille lør her. Kaster lidt tryllestøv af sig. Men man kan udfordre dem. De er i Racket Club kløver hver dag. Ja, de spiller gerne kamp. De spiller jævnligt kampe mod herrer. Han er da godt nok i spilhumør lige nu, Emil Løre. Danser rundt på banen. Lejene let sætte ud. Skal han altså også være. Han kommer til at have en krydsduel med professoren hele dagen lang. Et super lop for Lille Løre her. Kommer prateren her til gengæld. Ikke nogen god smash for professoren. En super kvalitetsvolley her. Bytter rundt her. Får nulstillet med det høje lop. Igen her. En super gancho for Lille Løre. Wow! Hvad er det, der foregår her? Hold nu kæft. Nu er det måske for tidligt at sige, men er det her tidspunkt, hvor han arriver på den allerstørste paddelting lige nu, Emil Lille Løre? Det kunne godt være, altså hvis han vinder, så vinder han i dag, og han bliver ved med at spille på det niveau her, så... Hvad for en spil her, tænker så vil jeg betegne det som om, at han er ankommet. Det er jo det her potentiale, vi har set ham skulle forløse i lang tid. Vi ved, han har værktøjerne til det, vi ved, han har alderen, talentet, viljen. Richard her, elegant i glasset. Den her gang slår han ikke hårdt på den. Jeg synes, det er professoren, der får de fleste bolde lige nu. Og han er jo... Bolde til spil her, Sebber. Ja. Super bolde og meget anerkendende bifald. Nej, men for at sige med Lille Løre, han er jo den første generations paddelspiller, vi har i Danmark. Han er den første unge dreng, som startede med at spille paddel som 12-årig, og nu har været i gang med det i 6 år. Hans far har et paddelcenter i Aarhus, et af de første. Og han er den første, der har og vi kommer til at se andre. Ja. Han er bare den første, som vi har, når der om 2 år, 3 år, 4 år, så er der nogle af dem, der starter nu. Jamen det vil være, de bliver de næste, eller har spillet et år eller to nu. De bliver de næste Emil Lille Løre, som kommer til at stå på den scene her. Og det her, det er altså den første af 4. breakbold, vi har til Alex og Lachlan her. Det her 4. parti i kampen. Den tager han også her, Emil Lille Løre. Fantastisk parti af den unge mand. Han er i zonen. Fuldstændig. Det skal blive spændende at se, om Oscar og Richard, de prøver at tale lidt til ham, eller prøver at bryde hans rytme lidt, uden at det skal på nogen måde være usportsligt, men på en eller anden måde. Klart. De prøver at pille lidt ved, fordi det der, ja, det flow han er i nu, det skal de helst have ud af. Ja. Fordi når han spiller på den måde, han gør, med den selvslid, den ro, det var også det, jeg snakkede faktisk med ham inden kampen, og jeg sagde også til ham, jeg håber du bare kommer til at spille frit, og bare nyde det på samme måde, som man kan se, du gør, når du er allerbedst. Det virker som om, han har gjort det indtil videre. Det vil også være fjollet andet, når han trods alt lige har bakket sig foran 3-1 i hans første DPF 1000 finale. Igen her Lille Løre. God parater, de gør lidt fejl af hinanden, Sebber og Richard. Det virker som om, de har tænkt sig at egentlig prøve at teste Lille Løre en del, men det er indtil videre, ja, givet bagslag. En forkert taktik. De har da ikke ramt det her perfekte spændingsniveau, de gjorde i semifinalen, Oscar og Richard. Hvor de nærmest ikke satte en fod forkert i hele kampen. Til gengæld har det været Alex og Lille Løre, der nærmest ikke har sat en fod forkert. Jeg synes heller ikke, der er nok kvalitet i returen for Richard her. Kommer simpelthen for højt op, så Lachlan kan angribe. Fordelen her for Richard, for Lille Løre og Alex er jo, at de begge to har spillet henholdsvis venstre og højre side. De er komfortable med at skifte rundt. Her. Og jeg tror, jeg kan rigtig godt lide Lille Løre, han spiller begge sider. Jeg tror, det er sådan en altså i fremtiden, når han skal ud og rundt og spille, det at kunne spille begge sider, det giver ham nogle fordele i forhold til potentielle markedskaber. Det giver ham nogle fordele i forhold til ikke at være låst til at kun kunne spille en side. Så jeg synes, jeg lidt bedre kan lide ham i højre side end i venstre side faktisk, men han kan begge dele.
Så får vi et spørgsmål fra vores egen Julia Levi, der var i boksen under DPF 2000. Hej Sønder Kipster, får vi Lille og Lockland at se på banen igen? De er da virkelig on fire sammen. Det vil jeg tro, vi gør. Ja, det vil da være fjollet andet. I hvert fald lige nu, som det ser ud, er de godt på vej mod at tage første sæt i en DPF 1000-finale. Min forståelse er, at Lilleør skal spille de internationale turneringer lidt med Emil Ockels. Jeg ved, at Alex's fokus kommer til at være at spille mange turneringer i England. Han er jo en engelsk landsholdstrup, man vil gerne bevise over for den engelske landstræner, at han skal være aktuel til det. Og ikke særlig overraskende, at Lockland og Lilleør skynder sig tilbage ind på banen. De vil gerne holde fast i det her momentum. Nu bliver det spændende at se, om Oscar og Richard kan gøre det. Du efterlyser hos Emil Ockels og Søgaard det her med at prøve at trække tempo lidt. Se om de lige kan få snakket tingene igennem. Meget, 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 meget stærk start. Og jeg kom lidt fra det her tidligere, hvor jeg skulle tale om. Spændersport her, sidste hurtige spørgsmål. Hvilke nye kompetencer kan seere samt spillere nu forvente, at den nye og moderne måde paddle bliver vist i Danmark igennem paddle-tv? Altså hvad kan man forvente, at den nye måde paddle vil komme til at blive vist på paddle-tv i april? Den kan vi tage i næste sidebytte. Men Chong saver her 1-4, og nu skal de simpelthen i gang i det her andet sæt. Ellers så er det tabt, inden det er begyndt. Lilleør virker let på to i dag. Sæber her, de fortsætter presset på Lilleør. Skifter den over på Alex her. Kom. Uha. Ej, han er også heldig der. Rikard Manchon. De bliver bare ved med at holde den i spil. Utrolig forsvar, Alex Lockland her. De har været fantastiske defensivt indtil videre. Lockland og Lilleør. Jeg håber da helt sikkert, at vi kommer til at se dem igen efter den her turnering. Ej, Lockland, han var simpelthen lige spillet, Alex Lockland! The Scotsman! Kig på Seppers ansigt nu. Kig på Seppers ansigt. Han ser lidt irriteret ud. Der er ikke den bedste energi mellem ham og Richard lige nu. Nej. Jeg talte faktisk med Oscar om det i undervejs, at det vigtige for ham var... Det her synes jeg var bedre til gengæld, over lige at give en lille fistbomb til Richard snart ja. Lidt. Ja, ja. Men bare kig på hans ansigt, han kan godt... Igen her får den altså en anelse for meget for Oscar. Den her gang får den til gengæld det her friendly bounce fra Fens af 15 her. Jeg talte med Oscar om det. Se, han er irriteret nu. Han er irriteret. Han føler ikke, han er med. Han føler ikke, han er med i bolden. Han føler ikke, han er med for lov til at sætte sit præg på kampen. Og han er frustreret lige nu. Og ja. Han går bare lidt rundt med slunken attitude nu her. Ja. Og jeg talte faktisk med ham om det inden finalen. Jeg sagde til ham, at den energi han kom med. Der er et godt bid i overheden for Oscar her. Ja, den energi han kom med i semifinalen, den smidte af på Richard, og Richard spillede bare bedre og bedre, som kampen skred frem. Og det der med, at det er fint, at han har det, når det går godt, og det kører i medgang, men han skal også kunne nu her, når han er bagud 4-1. Ja. Det er synd for Richard her. Begynder Richard at lave fejl. Du kan se energien, den er væk. Ja. Og det er jo lige præcis det her, at det er jo nemt nok at sige, at Batman og Robin er tilbage, når det går godt, fordi at det, der typisk karakteriserer dem, det er den der gode energi der. Men når det ikke går godt, så skal han altså også være der. Man skal finde en vej ud af de her problemer. Hvis man gerne vil slå de allerbedste. Se, jeg kender simpelthen Oscar så godt. Jeg så, hvordan han ved 4-3 i den sidste kamp, og kunne se, at han var in zone. Ja. Og han var in flow. Og jeg kunne se på ham nu her, for kigge hans ansigt. Altså, jeg kunne se på ham, at han er ved at tage af. Ja. Og hans energi med Richard er... Ja. Og det er måske meget godt for ham lige, selvom vi selvfølgelig ikke er glade for at se det, at han lige tyrer en bold langt væk, så er det måske godt for ham lige at få det ud af. Ekstremt vigtigt for Richard og Oscar at få nulstillet nu her. Nu skal de simpelthen tilbage ind i den her kamp her. Ja, prøv at finde et flow inden anden sæt. Altså, jeg tror godt, de kan regne med, at det her sæt, det går til Lilleør og Lachlan.
igen her. Det smitter af på Richard. Du har ikke set ham lave sådan en fejl der i hele weekenden, og lige pludselig så lever han... Det er som om, jeg synes, han spiller med lidt manglende selvtillid lige nu, ja. Richard Manchon. Det er på, han er, Richard han feeder på Oscars energi, og lige nu er Oscars energi ikke god. Nej, det er jeg meget enig i. Desværre for Oscar og Richard, egentlig også desværre for kampen. For jeg synes ikke, det er specielt god paddle, vi får lige nu i forhold til, hvad vi havde forventet. Den startede meget godt ud, men så, ved, så bliver man lige breaket, og det skal man jo kunne klare. Man skal kunne håndtere at tabe et break i en finale. Klart. Uden at det hele falder fra hinanden. Du kan se hans ansigt, han er der ikke lige nu. Den der volley sidder der til gengæld heller ikke. 30-15 her. Ikke mange bolde, de har vundet den her kamp indtil videre, Oscar og Richard. Skal de til at sætte nogle point sammen? Om ikke andet også bare for at få lidt momentum tilbage. Det synes jeg, han er god til, det der Bachata, så kom frem og volley op Lillør. Åh, det er også synd her til gengæld. Men igen, Alex, der også sætter det super op. Fremragende 1-2 punch. Publikum lever sig ind i det, det er fedt at se. Ja, men publikum sidder også med sådan en mærkelig fornemmelse lige nu. Man var folk. Wow, Lillør. Det er godt nok noget af en debut, han har på den allerstørste scene herhjemme. Fantastisk. Hvis Nicky snakker meget om Oscar, nu går han også ud og tager sig en lille pause. Ja. Fantastisk første sæt af Lillør. Wow. Ja. Helt fantastisk. Jeg synes også, Alex Lachlan spiller meget, meget højt niveau, men jeg synes, Lillør har haft mere X-faktor i det her sæt. Kæmpe, kæmpe stort. Og i forhold til lige Paddle TV hurtigt. Jamen, Paddle TV starter fra april måned. Første turnering bliver DM i Paddle Paddle i Brøndby. Hvor at der bliver livestreamet fra Center Court med flere forskellige kameravinkler. Jeg tror, der kommer til at være 4-5 kameravinkler, noget slow motion, noget netcam, noget close-up af spillerne, når de sidder og bliver ude på pausen. Som f.eks. man har et skud af Lillør og Lachlan, der sidder og snakker nu her mellem pausen. Det bliver ret interessant faktisk. Meget, inklusive mikrofon og så videre. Der bliver vi live kommenteret fra to baner altid med to forskellige kommentatorpar plus en interviewer, der går rundt og får live reaktioner efterfølgende. Lige nu der render jeg rundt og er lidt af det hele og speaker og announcer og så det bliver en alvorlig upgrade. Jeg tror tanken er selvfølgelig at dække de største turneringer, men simpelthen at have en kontinuitet, der vil være mere eller mindre på sigt live dansk kommenteret paddle hver weekend, hver uge. Hele tiden. Der kan hele tiden være noget. Om det bliver 500, eller det bliver ungdomsturneringer, eller det bliver noget fra Sverige med danske kommentatorer, eller Hexagon Cup, eller de prøver at få Premier Paddle-rettigheder også, osv. Det er helt klart dit one-stop-shop af tanken til alt, hvad der hedder paddle. Hvordan pokker skal Oscar og Rikker komme tilbage i den her kamp her? For det virker godt nok helt... det virker meget, meget, meget svært lige nu. Ja. De skal nok stoppe med at give og lægge primært spil over på Lillør. Jeg tror simpelthen, Lillør har simpelthen været on fire. Og så er det som faktisk, det virkede klart, som om de gerne ville dyrke ham, men det her virkede så backfired. Så jeg tror hellere, jeg ville begynde at prøve at dyrke Alex. Fordelen ved at dyrke Alex noget mere, det er, at du får sat for Oscar lidt mere spil, altså for at etablere den kryds. Så Oscar han også kan komme til at føle, at han fylder noget i kampen. Hvor lige nu så virker det som om, det er en kryds mellem Richard og Lillør. Ja, som fortsætter her. Og der har Lillør bare været god. Han står bare solidt i den defensiv der igen. De prøver med alt muligt, og Lillør han er der bare. Så jeg vil prøve at sætte den op den anden vej. Fortsætter bombardementet af Lillør her. Vi kan altså høre, publikum lever sig ind. Jeg tror, de har fået en ny favorit her i min Lillør. Ja. Jamen, han er meget, vældig, og det er rigtig godt, at han er... Ja, også her i Jylland, der er Emil Lillør et kæmpe stort navn, ligesom Sepper, han er i København. Så de har spillet med over på Alex, og så er Sepper nødt til at simpelthen fake it to make it og prøve at udstråle god energi, selv når han føler, at han koger indvendigt. Måske også, hvis at de gerne vil have Sepper mere med i kampen, så bliver de nødt til at prøve at skifte lidt mere over på Alex. Prøve at se, om de kan tvinge ham til at spille et kryds. Ja. Og til gengæld her, så kommer Richard Manchon altså ud nu, som om han spiller med lidt mere, og der kommer også lidt ro for Oscar. Mm. Han spiller med lidt mere selvtillid nu, Richard. Ja. Han spillede fantastisk i semifinalen, Richard Manchon. Mm. Vigtigt for Oscar at sørge for at være en god marker nu. Få Richard i gang her. Og selv komme i gang selvfølgelig. Og
og bedst som vi har roet til min lille øse skyerne. Bedst som vi sad og sagde, at han skulle pådreje spillet med over på Alex, så har de vundet tre bolde i træk på. Altså, jeg synes, han spiller godt det fint i defensiv stadigvæk lille øre, men det er Richards Bendejas, der bliver ved med at... Der bliver ved med at, at holde Lilleør nede bagved. Der ligger Lilleør lige nu og ligger og snorer og drejer fint i glasset og får spillet nogle lop. Der hvor Lilleør er bedst, synes jeg, det er, når han ligger og kan spille nogen af nethøjde, komme frem og spille volleylop, eller præcis. Komme frem og... Så noget dynamisk til at komme frem til nettet, ikke? Yes. Der er i hvert fald kommet en helt anden energi ind i Manchon og Sebber nu her, hvor der godt nok også brug for. Ej, hvor er det godt blok af Lachlan her. Lilleør tvinges her. Ej, Lachlan får den i spil her. Wow. Nåede en bold her, de står ellers fint imod. Alex Lachlan er Lilleør, men det bliver trods alt for meget for dem til sidst. Det er noget bedre energi her fra, bedre. Fra Oscar og Richard. Det skal de holde fast i. Og også hvis de kommer et break ned, så det er ikke noget, de hænger med skuffen. Tror I, Paddle TV kommer til at kommentere ungdoms-DM? PS følger med i toget. Jamen, toget mod Aarhus. Stærk give. Det tror jeg, der er en god chance for jer. De faktisk, de Paddle-TV dækkede jo ungdoms-VM nede fra Paraguay, hvor Sverige gik i finalen. Meget imponerende. Og jeg ved, at jeg talte med Johannes fra Paddle-TV, og han sagde, vi dækker nok lidt mere ungdomspaddel, end vi burde, men vi har jo en svaghed for ungdomspaddel. Så det ved jeg, at de har tænkt sig at lave mere på ungdomssiden. Og når han siger mere end de burde, så tror jeg, han mener i forhold til, hvad der er sådan der... Seermæssigt måske. Ja, og kommercielt bæredygtigt i forhold til... Så jeg tror, man... Der kommer de altså frem her, Sebber og... Ja. Er man chong nu? Så svaret er ja, Geo, ja, om det lige bliver DM eller hvor mange eller hvad, men det er en del af Paddle TV's DNA. Og jeg vil i hvert fald kunne vil det sige, at hvis ikke at Paddle TV de dækker DM, men der er mulighed for at kommentere det, så vil jeg gerne komme ud og lave det klassiske Matchy TV setup for at kommentere, for det fortjener selvfølgelig at blive dækket. Sikke et tilbud. Men chong, når man får Daniel Sønderby til at komme og kommentere, så puha. Vi er så på A15 her. Jeg holder PT trykket på speederen. Lilleør Lachlan. Træder fint frem her, Manchon. God vægtoverførsel i Lilleør nu her, det er... Øj, Oscar Sebber her! Han gør ellers det rigtige, Lilleør. Han træder helt frem. Han er tæt på at tabe den ud over fireren. Kan være, han skal have en lektion af Søgaard eller Ockels. Slam Dunk Kings. Helt anden energi nu for Oscar og Richard. Ja, det er tydeligt at se, at han er den menneske nu, Oscar. Og det smitter af med det samme på Richard. Ja, det betyder altså også, at og vi smitter af på... Og det smitter af på den anden side også. Det smitter også af på... Prøv at se, Richard, hvor rolig han er nu. Ja. Han ser afslappet ud. Ja. Der er professoren tilbage. Der må jeg sige, det er selvfølgelig to unge drenge. Men det er jo det, der skal være det nye. Ja. Det skal være det... Ja, Richard Manchon her til gengæld. Kampafgørende. Og der kan man måske også sige det her med, at Mark Møller ikke er med på sidelinjen som coach. Det er klart, det havde også været en fordel for Richard og Alex at have ham med på sidelinjen nu, men det er jo her, hvor den her coach kommer ind. Det kunne være, han kunne have taget det i opløbet. Allerede da de bliver brudt første gang, Oscar og Richard, der skal der en til at tale med Oscar og få ham nulstillet. Mm. Han formår sig selv at gøre det i, hvad kan man sige, da de skifter sæt, virker det til. Så Geo, han fulgte lige op til, han fulgte op med en kommentar om, at der ikke er match i TV i Match Paddle Ballerup. Det er rigtigt, det er ikke. Nå, men jeg vil sige, hvis der er noget center i Danmark, der godt kunne trænge til at få noget Match TV med 90% belægning ude i Ballerup, så kunne de godt investere i et kamera på centerkort. Hermed en lille anmodning til Flemming By og Match Paddle ledelsen, som er i Portugal disse dage og holde workshop. Den er bred her til gengæld. Nu har de altså fundet melodien. Sebber og Manchon, hvor det i første sæt var fuldstændig envejs kommunikation. Lilleør og Lachlan, så er det altså lige pludselig fuldstændig det modsatte tilfælde her. Jeg tror, de har vundet en eller to bolde her i det her andet sæt indtil videre, Lachlan og Lilleør. Gode beslutninger, Oscar. Ligger langt tilbage. Spiller god rullo her. Den ser langt ud for Lilleør, det er den også. Hold da op. Det er noget af et momentum change, jamen, vi ser her.
Det er bare, altså det er bare ærligt talt, du kan se, at de kan spille på det her niveau her. Jeg synes ærligt talt, at det er lidt juniorhjerne, at de kan spille, de første sæt bliver breaket en gang, og så kan du se på Sepper, han er ved at brænde sammen. Han vælger simpelthen nærmest, og selvom den ikke rammer bagglas, så går tilbage og slår noget, der minder om en parater, men Sean. Hold da op, det er godt spillet op her. Og de har tålmodigheden nu, og de varierer spillet meget bedre, men Sean, og giver dem en hel masse forskelligt at kigge på. Det er jo en helt anden, en helt anden udgave. Til gengæld ros, synes jeg, til Lachlan og Lillø. Det virker som om, de holder hovedet koldt stadigvæk. Jeg synes ikke, det virker som om, at de står og, hvad kan man sige, vender øjnene hinanden på nogen som helst måde. Nej, de er heller ikke lige så hvad skal man sige, udtryksfulde. Men det kan godt være, at Lachlan, han giver Emil den ro, der skal til. Et langt teknisk spørgsmål her. Kipster var lidt inde på, at der er en fordel i både at kunne spille højre og venstre side, ja, som en del af fremtidens kompetencer. Hvilke andre kompetencer tror I bliver de vigtigste at dyrke og mestre for fremtidens paddelspillere? Tak, Lasse Ellebæk. Jeg svarede på det i går, og jeg vil gerne bruge Anders Antonsen, som jo lige har spillet sig i finalen af Indonesia Masters. Skud til alle de dygtige danske sportsfolk, vi har i øjeblikket. Ja, det er helt sindssygt. Anders Antonsen, der spiller sig i finalen, og jeg har lige været sammen med ham et par uger i Australien og Singapore. Og jeg tror, at den gennemgribende professionalisme med at optimere på alle dele af hans kost og hans søvn og hans når han skal spise et stykke kød, så er det ikke bare et stykke kød, så skal det være grass-fed beef. Det er helt simpelthen, at den maskine, det man lever af, den krop man lever af, den skal optimeres på alle ledere og kanter. Så optimere på alle fronter. Lige nu har de her spillere tonsvis af optimeringsmuligheder stadigvæk, og hvis du kigger på fremtidens paddelspillere, nu ved jeg, at Lilleøren arbejder med en mentaltræner, diætister, søvn-coaches, skulle jeg til at sige, men i hvert fald optimering på søvnprocesser, og simpelthen tænk på alle de små fordele, de der 2-3-4%, man kan gøre sig selv for at blive den bedste udgave af sig selv. Så tror jeg på Marginal gains, så tror jeg på det der med at være en god atlet, og sådan ligesom udbygge den i forhold til smidighed og eksplosivitet og alt, hvad der fører sig til. Så det ikke kun er timerne på banen, men også uden for banen, der kommer til at være afgørende. Jeg skulle til at sige, det er selvfølgelig, altså alle kan træne. Lachlan står godt imod her ellers. Desværre også lidt synd her. Lille løbe skudt ned. De fortsætter altså. Et helt, helt andet makkerpar. Man skulle nærmest ikke tro, de var de samme folk, der stod på den side af nettet. Sepp og Manchon. 0-15 her. 0-3. Og nu begynder han at se. Nu begynder han at hænge lidt med hovedet. Ja. Ja, det er simpelthen nu juniorhjernen, den er smidt af på den anden side også. Ja. Bølger frem og tilbage momentum her i den her kamp. Det er godt kommet frem med Sepper her. Eller sådan en god smash for Lilleøre. Sepper kaster sig ned for at nå den. Så fejler vilje, men der er for meget kvalitet. Er 15 her. 6-1 den ene vej, 6-1 den anden vej, altså. Ja. Der er stadigvæk et stykke vej til 6-1, men det kunne da godt se sådan ud lige nu. Om fremtidens paddelspiller. Nu vil vi meget godt det meget apropos. Jamen, og ikke at blive breaket en gang, og så stå og ligne, at man har fået tæv med en våd avis. Klar. Altså. Hænge med skuffen. Apropos avis, så bliver det spændende at se, hvad dagens overskrift kommer til at være. Man kan finde det her. Der til gengæld, nu begynder Oscar Sepp at se lidt frustreret ud. Klart, det må man selvfølgelig også godt være i små perioder, men igen, som du var inde på, hans energi smitter så meget af på Richard. Han bliver nødt til at opføre sig modent. Sådan en kamp her. Godt lop for Richard her. Sætter det fint op. Alex træder fint frem og blokerer rulloen her. Hvor er det godt taget, Lille. Fake smash for kort, den der. Nej, den dårlige lop, den. Hvordan hopper han så højt? Skotsman. En superbold her. Simpelthen helt fantastisk athleticism fra Alex Lachlan. Speaking of athleticism, det er jo en multisports-atlet, der har spillet. Ja. Der har spillet tennis på højt niveau, fodbold på højt niveau, og nu er blevet en fremragende paddelspiller. Ja. Det føles som om, man hoppede en meter. Helt fantastisk. Kommunikation for Richard her. Throw.
igen her. Lockland, og der kan han dog trods alt ikke få den over. De får gjort det tæt i alle partierne i øjeblikket. Oscar og Richard. Stadigvæk 40-30 her til Lille og Lockland. Nu skal de have stoppet den her blødning. Det er omvendte momentum change, der er sket. Den har en Richard. Åh, der kommer han trods alle problemer, Lille Løre. Det er håbløst smash. Hvorfor smasher han derfra? Han, altså. Og Kipster, nu er vi altså på golden point her. Potentielt set double break. Bliver klappet her. Det forstår spillerne ikke helt. Det er også sjældent, der bliver klappet på golden point. Tag det med. Jeg synes, at der burde være sådan et eller andet, du ved, et lys, der tænder i hallen. Ja. Og en eller anden sådan en. Den har de jo faktisk, for eksempel til, jeg tror til i Sverige, der har de sådan en, der siger klap, klap, klap. Her er til gengæld en lille lør her, og der snakker vi omkring de her dårlige decisions. Jeg synes ikke, det er det rigtige tidspunkt at forsøge den her stopbold på. Nej. Er det ikke. Og nu skal han altså vise den her mentale styrke, lille lør. Pludselig er det 0-4. Og det kan godt nok gå hurtigt i paddle. Det er helt fantastisk, det her. 6-1 i første sæt. Så god performance for Lille Løre Lachlan. Pludselig er det 4-0 den anden vej. De tabte altså også det her andet sæt mod Nils og Esben. 6-1. Kom de altså tilbage og fandt vejen alligevel, Lachlan og Lille Løre. The Bajada King. The professor. Det ser så vildt ud. Jeg sidder bare, kun og kigger på ham, og han slår det slag der. Prøv lige at lægge mærke til den energi, som Richard han har lige nu. Det er helt anderledes. Det er altså virkelig godt set af dig. Kommer igennem på sine overheads igen her, Oscar. Helt anden afslappethed i deres spil. Det er som om, at de gik på banen i første sæt, og sådan bare lidt forventede, at de ville vinde, hvis jeg bare skulle lige til at sige det. Ja, fordi hvis bare de spillede den over på Lille Løre, så skulle det nok lykkes. Ja, og så blev de meget frustreret over, at Lille Løre var helt fantastisk spillende i første sæt. Vi er Batman og Robin, og nu spiller vi den bare ned på Lille Løre, og tillykke, så har vi vundet. Ja. Den gik altså ikke. Nej, bestemt ikke. Til gengæld så har de altså indtil videre fundet en vej tilbage i det her sæt her. 30-15 her, stille og roligt på vej mod 5-1. Ej, han spiller godt nu, Richard. Helt vildt. Jeg synes faktisk, at det er Richard, der dominerer det her sæt lige nu. Ja. The Professor har altså taget crossen tilbage mod Lille Løre. Ellers så ud, som om han havde ankommet på den store scene på det helt rigtige tidspunkt. Starten af den her DPF 1000-finale. Det er så god øm for de volleys lige nu. Lachlan. Der er simpelthen for meget guff i de volleys for Oscar Sepper og Richard Manchong. Og den bølger frem og tilbage, den her kampkipster. Hvad er det, der foregår? Det er godt nok sjældent, jeg synes, jeg har set det før. Fra 6-1 til 0-5. Ja, det er ekstremt. Det er, jeg synes, det er meget mentalt. Du kan virkelig bare fornemme det. Nu sidder vi også helt på forreste række, men du kan virkelig bare fornemme energien derinde. Hvor vigtigt bliver Paddle TV for de bedste danske spillere rent kommercielt i forhold til at kunne tiltrække flere sponsorer, større præmiepenge til turneringer osv.? Så præmiepengene, altså Paddle TV var ude og med det samme at sige, vi skal have større præmiepenge, vi skal det ene eller andet. Det skal vi, men det skal ske gradvist. Hvis præmiepengene lige blev tredoblet i morgen, så vil finalen, vi vil se herinde, det vil ikke være med fire lokale spillere, nu med på Richard og Spanier, men det vil ikke være fire lokale spillere, så vil der være kommet nogle svenskere og nogle spanier, og det gider vi ikke sidde og kommentere. Nej. Vi vil gerne have besøg, og vi vil gerne have gæster. Det skal sluses ind i systemet, det vi snakker om før, ligesom for eksempel Porre eller Gitte i dag, at man tager en spansk makker med, introducerer dem og så videre. Det er sjovt. Ja. Men det her med, hvis det bare bliver sådan nogle rene, spanske, ukendte par, der kommer Spanien op. Spanien mod Spanien nummer 60 og nummer 80. Altså, hvis der bare er 10.000 euro til vinderne, så vil ikke være nogen danskere, der vandt. Nej. Så kan man sige, så kan man bare lade være med at give dem wildcard, men ja, det er en. Det præmiepenge behøver ikke at være så travlt med i forhold til. Men apropos præmiepenge, de er jo faktisk blevet fordoblet i år. Så de er jo 10.000 kroner nu til vinderen frem for 5.000 kroner sidste år. Ja, det er det. Vi er et leje, som hvor der er noget, der er til broen og benzinen og hotellet og så videre. Men
det vigtigste for Paddle TV i forhold til spillernes kommercielle muligheder vil blive det her med postproduktionen. Altså, det her, jeg synes han ser en eneste stiv ud nu, Lille, en lille smule nervøs. Mm. Har svært ved at finde det her glidende, lækre flow, som han har, når han spiller bedst. Mm. Men det bliver postproduktionen, det her med, at nogle af de fedeste, bedste highlights og bolde, de kommer til at ud og leve på sociale medier. Ej, det kan man sjovt her igen, det forsvar her. Der er masser af kvalitet i Viborgeren, ellers for min lille løre. Han står så fint imod professoren. Spanske forsvarsgeni. Igen her kommer han fint frem, tight på nettet. Har ikke tabt sit bat på samme måde, som han nogle gange har gjort på de her volleys, når han er blevet spillet hårdt på kroppen og ikke har været langt nok fremme. Altså på 0-30. Altså to bolde fra et fuldstændig fejlfrit sæt til Manchon og Sepper. For at runde spillernes kommercielle mulighed for at skaffe sponsorater. Nu ser vi jo derinde Richard spiller uden trøjesponsor. Samme gør Alex. Ej, prøv at se her. Wow. Den sidder altså direkte på Lachlan's bum. Ja. Ja, der er ikke helt opbakning til den fra publikums side. Nej. Klapsalverne. Der er en mærkelig energi herinde. Det er sådan, ja. Det er sådan en underlig kamp, der... Det er nok også det her med, at momentum simpelthen bølger frem og tilbage på den måde, som det har gjort. Jeg er godt kommet tilbage fra Sepper her. Kommer smasen fra Lachlan, den får ikke nok. Og det gør de altså. Sætter den ud af et punktum på det andet sæt. Kipster. What a momentum change. Og hvad pokker skal vi forvente os i det her tredje sæt? Ja, det jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal tro. Første sæt forløb ikke helt, som man har troet. Anden sæt forløb heller ikke helt, som man har troet. Det er det er ret vildt. Det nemme svar, synes jeg, vil være at sige, at nu har Oscar og Richard momentum, og nu kører de den selvfølgelig bare hjem. Mm. Men omvendt set, så vi altså også før, at igen, det virkede på samme måde i altså Lille og Lachlan. De taber 6-1 i andet sæt til Nils og Esben, og alligevel finder de en vej tilbage i kampen. Så jeg tør slet ikke at... Der er din der break nede også. Et break nede også, ja. De break nede med 2-0. Jeg vil dog sige, jeg tror ikke, at de skal gøre det samme i det her sæt her. De må ikke komme ud og blive breaket nu her med det samme. Lille Lør og Lachlan. Det er generelt en dårlig, det her at blive breaket. Det er det, men jeg tror simpelthen, at specielt nu, når de ikke har Mark med på sidelinjen, så tror jeg, at så kan det altså godt være momentum change, det bliver for stort. Det virker som om Batman og Robin har fået den rigtige energi lige nu. Hvis de kunne komme ud fra starten af og sætte en lille kæppe jubel på det der momentum der, så kunne der måske godt opstå nogle af de her spændinger igen. Ja, og Lillør kan finde frem til den der lidt den der frækhed, som han havde, den her evne til at vinde spillet under nettet, kom frem og volley op, og der er han blevet lidt mere forudsigelig i sin diff lige nu. Og det er selvfølgelig også fordi, at der kommer et tungere tryk, fordi Oscar og Rikard får mere kvalitet i deres spil. Men der skal Lillør ture til banen og være modig og gå ind og udfordre, for han har en stor værktøjskasse, men lige nu der får han kun brugt halvdelen af den. Og nu bliver det altså vigtigt for alle fire spillere på banen at komme ud og bruge alle de værktøjer, der er. Fordi det er altså tredje og afgørende sæt om, hvem der skal vinde årets første DPF 1000. Det er jo to par, som begge to drømmer om at blive de bedste danske paddelspillere herhjemme. Og hvis man gerne vil det, så er det nu, man skal være god. Tredje og afgørende sæt i en DPF 1000 finale. Hvem har den mentale styrke? Hvem har viljen til at afgøre det nu, hvor det virkelig gælder? Oscar og Richard har 1. Lille og Lachlan har 0. Det er... Lachlan har været i to finaler. Aldrig vundet. Lille det er hans første finale nu her. Det er Lachlans tredje finale nu her. Oscar Sepper og Richard Manchon henholdsvis. Faktisk har Lachlan og Richard været i finalen sammen. Ja, men jeg tænker langt for Lachlan her. Han skal også have fundet spændingsniveau nu, Lachlan. Ja, det er lidt underligt urytmisk nu, ikke? Ja. Han er lang her, saven for Manchon. Er 15 her. Kommer på radaren her. Kommer han til gengæld fint frem til Alex Lachlan. Står godt imod Lille Løre. Sepper. Skifter spillet tilbage over på Lille Løre. Den kan han trods alt ikke gøre noget ved. Spiller stort igen her. Oscar Sepper.
meget, meget vigtigt for Seba at ture at variere sin fart, ture at slå på de her bolde. Det synes jeg, han har gjort i dag. Det har vi savnet lidt at se fra ham de sidste par måneder. Har manglet selvtilliden. Måske også de afgørende. En god forhåndsvolley for Richard her igen. Og igen Seba her. 1-2 punch. Professorens bedste våben, den her forhåndsvolley. Forhåndsvolley, hvor han er fremaddrift. Hvor han ikke er på hælene. 40-15 her. Tight på nettet igen her, Rika Manchon. Som om de bliver meget tilbage lige nu, Alex og Lille, de formår ikke rigtig at komme frem til nettet. Igen her bliver de tilbage. Selv når de lopper godt, så synes jeg, de bliver stående tilbage. Tror jeg er en fejl. Tror jeg, de bliver nødt til at prøve at ture at komme frem. Vi snakker meget i kommenteringen om dynamik. Og vi snakker meget om det her med at være og ikke komme til at blive for stereotype, specielt i defensiven. Det var det, jeg synes, Lille var ekstremt god til at være bevægelig og komme frem og stå på halvdistancen, finde et volleylop, komme frem og gøre det ubehageligt for Oscar og Richard. Lige nu, der står de egentlig bare i deres comfort zone og får lov til at stå og køre volleys og overhead til stedet til dem, ligesom de gør til træning hele tiden. Ja. De bliver ikke rigtig udfordret under nethøjde lige nu. Kommer vi til at se et break her? I det her parti, vel og mærket? Jeg siger nej. Jeg siger, at Lille og Lachlan, de kommer tilbage nu. Det kan godt virke sådan. Skal til at vinde det første parti ud af 8 mulige. Vi tabte 7 i streg, Lachlan og Lille. Skal der simpelthen skifte til momentum, præcis som det formåede at gøre mod Nils og Esben. For bare 2 timer siden. Største resultat i deres respektive karriere. Lille og Lachlan. Godt lop for Lille her. Der har vi et lille udfordrer, ja. Under nethøjde og frem, og altså det er bare noget helt andet, end at stå nede i babyglasset og loppe og spille loppe. Altså frem og udfordre noget mere. Ja. Præcis. Det bliver for defensivt. De bare stiller sig ned og venter, også selvom at både Lachlan og Lillør har et rigtig godt forsvar. Det går det ikke at stille sig ned og vente mod spillere med de kvaliteter, som Lillør, undskyld, som professoren og Sebber har. Det bliver jo det, de står og kører til træning hele tiden. De står og feeder tusindvis af bolde. Hvor de står og spiller en volley eller en overhead. Ej, det er godt kommet ud af Seba her. Der er masser af kvalitet for Lachlan. Kig nu udfordrer de. Nu udfordrer de. Du ser det. Kommer frem og dominerer nettet her. Det er en helt anden. Altså det er helt andet. Og det er rent med det samme. Skifter dynamikken her. Jeg må næsten tro, at de har aftalt eller talt om det, at de skal have den der. Det er lige med det samme, at dynamikken i kampen den ændres. Ja. Meget interessant for Lachlan og Lillør, der forhåbentlig for dem kan gøre den observation selv. Prøv at ændre det i kampen. Det er med at begynde at komme mere frem til nettet. Uha, så kommer lidt småfejl fra Richard Manchon. Bliver det vigtigt for Seba at gå ind og blive ved med at få Richard til at tro på sit spil. Den var så afgørende i det her andet sæt, Richard Manchon. Løber om hjørner med Emil Lillør. Ligesom Lillør løber om hjørner med ham i første. God baghåndsvolley her. Der er masser af tænding på her for Oscar Seba. Jeg synes, det er nogle kvalitetsvolleys, de får sendt afsted op på nettet her. Batman og Robin. Det er helt dejligt at se glasset, det bare reagerer sådan der. Bolden springer bare rent ud hver gang. Det er virkelig... En super save for Oscar Seba her. Jeg ved, han har arbejdet med sin save ude i Racquet Club. Jeg synes godt, man kan se, at den er blevet mere farlig. Den var simpelthen for passiv tidligere. Den er blevet bedre nu. Vel at mærke, at det ikke på samme måde som tennis, hvor saven er alt afgørende til en vis grad. Men oha. Kommer han ikke nok frem her? Det har stadig lidt effekt. Der er lidt Alex her. Fra efter, det er rigtig svært efter sideglasset at tage farten af returen efter sideglasset. Godt forsvar Lille her. Ikke så meget goofy vold inden for Lille her. For professoren hedder det. Den er trods alt lang for Lille her. Han bliver nødt til at finde spændingsniveauet her. De her fejl må han ikke lave på det her tidspunkt. Også selvom han bliver presset meget. 30-40. Undskyld, 40-30. Igen. Kitaen for Lachlan, de bliver tilbage. Igen. Og paraderen Lille kommer frem.
Wow. Og der er de altså heller ikke... Du kan se den parade, han slår. Det er helt sindssygt. Men Gibson, skal vi ikke også lige blive enige om, at den sidder altså 1-2 cm inden den der parade. Den, det kan lige så godt gå den anden vej, men masser af finesse fra... Alex Lachlan, undskyld. Masser af finesse for Richard Matchon. Vi får det her spørgsmål her. Hej Daniel. Fedt setup som altid. Tusind tak. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at spørge. Hvad er ymf? Bruges ymf i anden sport end paddle? Bør man drikke et shot, når I siger ymf? Og det sidste kan vi godt sige ja til. Det bør man vel. Det er trods alt lørdag. Hvis jeg skal... Fredag aften helt sikkert. Lørdag er det lidt hårdt at sidde kl. 12 og køre shots. Men altså... Helt konkret set, vi blev spurgt om mange gange før, det kommer fra, at Gus Hansen, han bruger det her om en god volley, og en god volley, den kommer ikke særlig meget ud for glasset, fordi man kommer frem i den med sin kropsvægt, skaber masser momentum, og skaber masser af tyngde og dybde i volleyen, så ymf er mere tyngde og bid frem for power. Det er vel den bedste måde at beskrive det på. Tyngde. Tyngde, ja. Og samtidig også bid det her spin, at den ligesom spinner nedad, altså så både det her tryk og... Ja, ligesom bare god timing sin volleys. Og der har Daniel og jeg lidt vores eget sprog. det er vi glade for at kunne indvige jer i og forklare, hvad det er, vi mener, når vi siger ymf. Ja, og mig bekendt, så bruges ymf ikke i andre sportsgrene endnu. Jeg skal ikke kunne sige det. Det kan være, der er et eller andet sprog, hvor det er et mere normalt ord, end det er på dansk. Men, det er ikke, så vidt jeg ved. Det er, det, jeg tror, det er en... En Goss special. Ja, en Goss special, ja. Så, men godt spørgsmål. Tak, David. Super spørgsmål, ja. Og nu skal de altså holde fast her. Lille og Lachlan. Lachlan skal ud og save her. 1-2. Til videre har de gjort det 8-9. Vundet 8 ud i de sidste 9 partier. Oscar og Richard. Ikke nå at flytte sig, Oscar. Fint presset af Lillør, selvom man ikke får rent træf på bolden. 15-0. Ikke nogen god retur for Oscar Sepper her. Nu synes jeg lige, de også skal finde spændingsniveauet her. Richard er vigtigt at få bolden i spil her. Elegant bevægelse for Oscar nede bagved. Der træder han ind og viser karakter her, den unge mand, min lille lører. De holdte rent de sidste servegame. De lignede, det holdte rent igen her. Der er kommet lidt systematik over spillet igen fra... Ja, det gør de også. Godt parti fra... Hurtigt to hurtige rene games, de har taget her. Ja, godt for kampen også. Vi kommer lidt mere lige fra start her i det her tredje sæt. Den her kamp, der simpelthen momentummæssigt har bølget frem og tilbage. Fuldstændig dominant sæt af Lille og Lachlan fra start af. Og vice versa for Manchon og Sepper. Hvem kan først finde spændingsniveauet her i starten af det her tredje afgørende sæt? Lille Løren skal hjem og se det første sæt igennem igen. Og så bare visualisere det hver nat, inden han lægger sig til at sove. Det var godt nok. Ja. Det var nok helt vildt. Men det er jo det, vi hele tiden har sagt om Lille Løren. Han har et topniveau. For ham er det simpelthen en og kunne gøre det, kunne gøre det igen og igen og igen. Igen, de holder dem tilbage her. De har svært ved at få lobbet over dem. Ja, det er ikke godt bygget op her. Tålmodigt spil fra Richard og Oscar. De varierer farten fint. Hvem får først brudt det andet par her i det afgørende sæt? Det kan gå hen og blive meget afgørende, som det oftest er. Det er altså ikke nogen god forhåndsvolley for Richard, der skal ellers frem og angribe på den. Den kommer så højt for Lille Løre. Ja, den er måske lige tilpas højt til, jeg har lyst til, at han skal være så aggressiv på den. Hvis den ligger i postkassehøjde, fint. Får han en til i postkassehøjde her. Den her gang angriber han bedre på den. Men John, 40-15. Jeg synes, energien er god for Oscar og Richard lige nu. Fin natur for Lille Løre her. Det er klogt spillet, Lille Løre. Hurtigt frem til nettet. 40-30. De gør det tæt her i savepartiet. For alvor tæt nu.
ikke nogen god baghåndsretur for professoren. Du provokerede for Richard her. Det ser ikke så godt ud. Og så bliver det interessant her. Golden point. Oh, her er Rikard Manchon. Han er baghåndsvolley. To fejl i streg her. Uprovokeret Rikard her. Det er først en forhåndsvolley, og så, så den her, de her til sidst her. Det der er ikke pænt. Jeg har spurgt her fra Jan Larsen en ting, jeg ikke selv lægger mærke til. Hej Daniel, et spørgsmål på sidste bold, da Alex rammer bolden, inden den rammer jorden, efter Emil slår den over på egen side. Er det ikke Oscar og Rikard point? Så hvis det er et tilfælde, så er det jo i princippet. Rikard, eller hvad, Lilleøs smasher den over på egen halvdel. Alex rører den, før den rammer jorden. Så er det jo rent faktisk. Men igen, jeg må indrømme, jeg ser det ikke. Jeg kan ikke, huske situationen. Hvor meget tror I, det betyder, at de kender hinanden så godt fra daglig træning? En del. Altså, de træner meget med hinanden, de drenge her. Mere eller mindre hver dag. Lilleøer lidt mindre med de andre, men de andre tre ses jo hver dag op i skulle sige, dit paddlecenter, men der, hvor du sidder og er vært og holder hof. Og de kender hinanden ind og ud mentalt. De kender hinanden privat. De træner og kender hinandens vaneslag, så det er helt afgjort, hvem der er bedst til at bruge den viden om de andre. Det er helt afgjort, en ret afgørende faktor. Og måske også derfor, vi har set sådan lidt en mental, meget svingende kamp indtil videre. Jeg vil dog sige, at de er så vant til at konkurrere mod hinanden også, at det burde være noget, man stadigvæk kan performe under. Underordnede vilkår. Men tre games fra Lilleøer til at træde ind på den voksne scene for alvor. Ja. Fem gange dansk mester U18, nu på vej til at vinde sin første DPF 1000 titel, og det er nok ikke den sidste. De har fået skiftet momentum rigtig fint her, Lachlan og Lilleøer. Nej, det er nok ikke den sidste, men det kan også godt være, at det ikke bliver den første. De skal holde fast her, Lilleøer og Lachlan. De har fået brudet nu skal de ud og consolidate. Altså ikke en perfekt start på partiet, hvis de gerne vil det. God dynamik for Oscar. 0-15 her. Kan de bevare roen? Nu er de for alvor presset, Richard og Oscar. Det kan han indtil videre godt her. Oscar snakker meget om den moderne paddelspiller. Altså tidligere så var det jo meget med, at man bare gerne skulle stå, når man var i diffen, så var man i diffen, og man skulle enten var man helt frem, eller også var man helt tilbage. Nu ser du lidt af det her Oscar, de her to bolde her, hvor han er frem og stå på halvdistancen og søge nogle muligheder og prøve at åbne nogle vinkler op. Det er det moderne paddelspiller, det er, at man for nybegynder, vil jeg bestemt ikke anbefale, at man stiller sig frem i ingenmandsland, men for spillere på det her niveau her, der er det nødvendigt for at kunne give modstanderne nogle forskellige ting at kigge på. Richard rykker fint tilbage. Lidt mere den her traditionelle paddelspiller. Meget glad for at bruge glasset. Sepper vil hellere frem og blokere. Godt lop for Sepper. Helt frem, tight på nettet. Lachlan. Sådan en fantastisk vinkel af Lachlan, men Sepper kommer fint tilbage. Ikke helt nok her fra Lilleøer. Træder fint rundt. Igen her Lilleøer. Hvor er det stærkt, han bliver i det. Ja. Super forsvar fra Emil Lilleøer her. Meget vigtig point her. Lille bobs her. Så slutter han af med den der. Ja, 30 her. Ekstremt vigtig point for Lachlan og Lilleøer at vinde. Ellers havde det været 15-40. Tre breakmuligheder i stedet for at vi fuldstændig back on square her. Det er 6. saveparti i det afgørende tredje sæt. DPF 1000 finale i Kolding. Garantion her. Kommer han fint rundt om Lachlan. Professoren, sorry. Oscar her, der er alle vejene lige nu. Meget dynamisk hans forsvar. Den sidder, hvor den skal.
så er vi altså tilbage. Kan du se, hvis Oscar han bare stiller sig tilbage og står og venter, ja, så skal det ind i bagglas, så kommer lille løer frem, så bliver det de traditionelle spilrytmer. Her der han frem på halvdistancen og spiller halvvolley og tager tiden væk fra lille løer. Jeg synes, med dynamisk forsvar, så er Oscar måske top 3 af de bedste i Danmark, men et traditionelt forsvar, der er han kun top 10 af de bedste i Danmark. Så det er klart, han skal spille det her mere, den her dynamiske paddle, hvor han tør komme frem. Øj, han får lige præcis battet på her. Professoren. Igen her. Ej, og de tager breaket tilbage. Han er en lille smule heldig med bounce på hegnet, Oscar. Ja, den skal altså heller ikke have. Den skal godt nok heller ikke have mere, end den får her. Den sidder så yderligt, som den overhovedet kan sidde. Og der er altså alt på A3 her. På spil her. A3 i afgørende. Kan ikke blive mere lige nu. Bedst som at Lille og Lachlan, de trådte på speederen og træk lidt fra, fik breaket. Men de altså brugt direkte tilbage her. Jeg synes, det var et stort parti, Oscar Sepper. Undskyld. Lilleørs første finale. Lachlans tredje finale, men aldrig vundet en titel. Oscar og Richard har været... I tre finaler. Tre finaler vundet en. Ja. Det er så den tredje finale for Richard, anden finale for Oscar, ikke? Nej, undskyld, det er løgn. Det er sgu den fjerde finale for Richard, tror jeg, og det er den tredje finale for Oscar. Men det er i hvert fald en, der pynter på CV'et og noget, de... Og vinde de her... Det er en super volley af Richard Manchon her. Den her baghånd, der ellers har voldt ham lidt problemer. F15, vigtigt at komme ind her. Her Emil Lillør, det er en dyr returfejl det her. Boldene skal i spil lige nu. Jeg har ikke råd til de her fejl længere. God idé, Alex. Han tager lige og breaker rytmen her. Lillør har lige lavet et par fejl. Det er et vigtigt tidspunkt, det berømte syvende game. Nu bliver vi lige, nu stiller vi lige her. Kommer på radaren. Stor modenhed, Alex, synes jeg. Jeg tror faktisk, den er ude, men holder den spil, Lachlan her. Det er fuldstændig lige meget, fordi han træder frem og spiller stort, Alex Lachlan. Og de får belønningen. Fremragende spillet af The Scotsman. Det er en stor game, det her. Det er en stor bold nu her også. Ja. Dem, der vinder det her game, vinder kampen, tror jeg. Følt overhead for Oscar her. Ja, de kan fejle hinanden, det er synd her. Alex han plejer at være så god til dem der, og han når faktisk at kalde mig, så ser han ud af øjenkrogen, at Lillør også er løbet efter den. De kunne begge to godt have noget den der. Ja. Fint change of pace for Oscar Sepper her. Viser masser af mandsmod ved at ture slå på det her tidspunkt. 40-30. Ja, det er jo med friske bolde til tredje sæt, så... Igen lige lørd, det her fremragende forsvar. Godt nok, han er blevet dygtig ned i glasset. En skingel her. Så du siger, at Oscar Richard vinder nu? Det må være. Vi kan godt tage en frokost på det, hvis du har lyst. Ja, nu. Ja, ja. Nu kan du. Har også Oscar Richard som favorit, det har jeg haft hele tiden. Ja, vi ser, om vi får lavet en klassisk commentators curse på dem. Hvornår kommer vi til det punkt i dansk elitepaddel, at der skal professionel dommerkapacitet til på de store turneringer, og vurderer I, at det er nødvendigt? Snart og ja. Nu havde vi over på banen bagved et par episoder med Nils og Emil, hvor Nilsen dømte par kendelser, hvor jeg så dem ikke. Men der var flere, der sagde, at det var nogle tvivlskendelser. Og Niels han dømte en par gange i sit favør, og Lille han brokkede sig, han sagde, det diskuterer vi ikke, det er mig, der bestemmer, punktum. Og det er jeg ikke sikker på, at den sportslige afvikling, vi skal have, det er ikke, Niels har helt sikkert kaldt dem, som han ser dem. Ja. Men det er ikke nødvendigvis det, der skal være afgørende. Så jeg kunne godt tænke mig at se, for eksempel på en bane 1 og en bane 2, at der sad en stigedommer, som ligesom styrede løjerne. Fra semifinalerne måske, det kunne være en dommer fra om lørdagen. Ja. Jeg synes du måske også fra første dag. Klart, vi vil gerne have så meget dommer som muligt, men det koster selvfølgelig også nogle penge. Ja, der er nogle ressourcer i det, men man skal jo starte med at uddanne nogle dommer, og så skal man finde nogen, der er kvalificeret, nogen, der kan finde ud af at skære igennem. Det er nok ikke noget at have en, der ikke kan finde ud af at træffe en beslutning heller. Så, jeg kunne godt tænke mig at se dommer, og jeg synes, det er noget, som er et naturligt næste skridt, også i forhold til, at der hele tiden bliver bygget på de her events her.
Det kunne jeg godt tænke mig at se. Skal til spil over på Oscar her, Lilleøre. Kommer han tilbage på Manchon her. Den er faktisk ikke nok, den her. Der er for meget power. Den skotske hammer, Alex Loughlin. Det er skilsættende 8. parti. Jeg kan godt lide, at han ikke begynder at lege og prøve at spille Fandango og kigge ud over og give dem noget løb på. Alex slår den bare tilbage til sig selv. Klogt spillet. Ja. Lilleøre igen her til Richard. Han spiller meget kryds i dag. Vi skal fortsætte med resten af kampen, tror jeg. Træder en fin farm her, Oscar. Får den igen her. Øj, den redder han, Alex. Han har eddermame gode reaktioner på det der, og så fik smashet. Godt kommer tilbage, Richard her. Nej, det er super forsvar på fisseren her. Super skal bold han her. Nu skal han slå på den. Vanvittig blok her. Det er en helt sindssyg bold, det her. Fuldstændig. Wow. Jeg er nærmest fuldstændig målløs. Jeg er tæt på ikke at kunne forstå, hvad der sker på banen her. Det går så hurtigt. Helt fuldstændig. Men der er sket så mange ting i den mål. Richard løber den op. Har den på vej ud af hegnet, men den er på vej ud af buret, ja. Den rammer hegnet. Helt utrolig bold. Fuldstændig grotesk bold. Danske paddleklip. Timestamp. Klip den. Ja. Wow. Miss time der. Nej. Han er så op for hurtigt, Oscar Sipper. Det er godt, Richard Manchon, er det klar. Ja, lille hør, du står, han står helt op på nettet. Så puster de altså lige pludselig lidt liv ind i det her 8. potentielt meget afgørende save game. God retur for Oscar her, kommer frem til nettet, ned fødder på Lilleøre. Lilleøre, han kommer til at drømme om den i nat, hvis de taber det her, set, eller det her parti. Masser af højde på lobsene lige nu. Tester Lilleøre. Modigt. Meget modigt spillet af Lilleøre. Og rykker med frem. Det er allerbedst kaliber i Lilleøres game. Det er, at han slår, og så bevæger han sig. Han har nogle rytmer, nogle spilsystemer. Han ved, hvis han gør det, så kommer bolden tit der. Og jeg synes, der er flere af de andre, der spiller et slag. Et godt slag med kvalitet, men så har der ikke nogen plan med, hvad der så kommer efterfølgende. Det synes jeg, Lilleøre gør rigtig, rigtig godt. Ja. På vej til at endnu en gang udligne det her tredje og afgørende sæt. To mærkelige første sæt, men det, jeg vil sige, det bliver da sportsligt så spændende, som vi kunne håbe på. Genialt. Tredje sæt indtil videre. Godt nok tæt på at være ude, men den holder for Lilleøre. Super lob for Oscar. Klogt er Oscar, man godt redder det, Lilleøre. Spiller stort endnu, Lilleøre. Og den kan han trods alt ikke få over. De får også et friendly roll på nettet. Oscar Manchon tvinger Loughlin og Lilleøre til at tænke over det her. 40-30. Og jeg er begyndt at sidde med svedige håndflader. Det kan jeg godt det afsløre. Begynder. Man sidder lidt... En lægte stemning i halen lige nu. Det er ikke nogen god retur for Oscar Sepper her, tænker jeg. A4. Afgørende sæt. Oscar kigger ud på kommentatorboksen og bider i sin okstok. Jeg synes, han skal holde fokus. De er lige, hvor de skal være. Ja, jeg synes, han spændings var okay. Ja, det var ikke det bedste 8. game, han spiller her, men han er et okay sted. Han er jo selvfølgelig op at køre nu. Det er jo, de knokler jo hårdt. De drømmer om det her. Det er jo... Hvor er det gode reflekser. Først er Alex Loughlin, og efterfølgende er Oscar Sipper. Oscar, der kører den her fake smash. Utrolig nok så foran den, altså i spil, det Scotsman. Han har virkelig gode hænder, når han får den hårdt på kroppen. Utroligt. Alex har han bare god til bare at få battet på og egentlig få noget godt ud af det. En meget, meget gifted sportsman. Der får de skinke lidt friendly roll tilbage her. Det kunne godt være ham, der sit, ideen der med at drikke shots ved sådan en fredag aften. Der er til gengæld ikke meget rafler om her. Vigtigt også, at Sepp kommer ind og spiller afgørende her. 30-15. Professoren saver. Puh.
fuld opmærksomhed på den her center court, på den her finale her. Fuldstændig. Nu må der være 200 mennesker, der sidder rundt omkring. Ja. John her. Højdepunktet. Får ikke noget rent træf på den lille her, men han har for gode hænder, Oscar Sepper. Vild exchange. Han har fået reddet dem nogle gange op ved det net der. Den her straight duel mod Lilleløre. Han har været en lille smule stærkere op ved nettet, Oscar Sepper. Lilleløre har været fantastisk nede ved glasset. Han har haft hurtige hænder i dag, Sepper, synes jeg. Så hurtigt som Lachlan har haft. Ej, igen Lachlan her. Se, hvor elegant det kan være inde i det glas der. Så godt imod her. Godt i loppet. Richard spiller form for rullo. Og igen her Oscar Sepper. Afgørende de her volley exchanges. Puha, Kipster. Den er spændende. Den er meget, meget spændende, den her kamp her. På papiret fuldstændig lige. Nu har de prøvet ned. Akkurat lige mange partier hver. Nej, det har de ikke. Det er forkert. Det er også lige meget. Bliver DPF point nulstillet hvert år? Nej. Det er running 15 bedste resultater, som tæller sammen, så de tæller med løbende. Og når så for eksempel, lad os nu sige, at Oscar og Richard de vinder her, så får de 1000 point hver. Til næste år, når det bliver den 27. januar, så bliver de point slettet. Og så, ja. så er det de bedste 15 inden, bedste 15 resultater inden for et givet kalenderår. Ja. Godt svar. Spørgsmål til paddelmanden. Hvorfor stoppede du pokerkarrieren? Det er et godt spørgsmål. Det vil jeg gerne adressere på et andet tidspunkt. Lige nu synes jeg, vi skal holde fokus på Men på jeg har et andet spørgsmål til paddelmanden. Så hvad skal Lachlan og Lille gøre nu for at blive ved med at holde fokus mentalt i den her kamp her? For jeg tænker, at det er det, der må være det afgørende nu her, hvor den står 4-5. Jeg synes egentlig, de er et godt sted. Jeg synes ikke, det ligner, at der er rigtig udfald. Det er også derfor, jeg siger holde fokus. Og blive ved med at være modig, og ikke begynde at spille alle biballer og håbe på, at de andre laver fejl. Bliv ved med at have modet og tage de kalkulerede risici. Kom frem til nettet. Ja, nu saver de jo, så nu starter de på nettet, men ja. Men også som bolden skrider frem, jeg synes, i andet sæt kom de til at stille sig for meget tilbage. Ja, klart. Det var klart det, der ligesom blev udslagsgivende. Det var, at det blev lidt for statisk og stereotypt i specielt i deres defensiv. Her igen, så ser vi, hvordan Oscar kommer frem til nettet. Yes, han tager farten væk fra Lilleøre. Ja. Han kræver så også, at han skal lave det her sindssygt blok på halvvejen. En halvvolley blok, det er ikke et nemt slag. Kæmpe risiko. Men det giver point, altså, og det bryder Lilleøres rytme, så er det ikke bare det her comfortable. Til gengæld stærk spillet Emil Lilleøre her. Dejlig vægtet, og han går lige, han flexer lige ryggen en smule, går ned i benene, truer smashet. Ja, det er jo det, der er fordelen ved at have en god smash, som Emil Lilleøre har, det er, at de bliver nødt til at respektere den. Gør de også her. Så kan man bruge den her fake smash. Lachlan. Den sidder yderligt. Ja, akkurat som det skal gøre. Imens vi har rost Oscar for at placere de her slag ud med hegnet, så skal vi altså også rose Alex her på 30-15 her. Ui, han rammer den ikke helt rent. Altså, hvad skal han spille stopbold for der? Stopbold der. Desværre ikke. Nej, men det er verdens bedste decision for Lilleøre her. Nej, det er det ikke. Så på A30 her, bare to bolde fra en potentiel titel til Manchon og Sepper. Men okay. Og så er vi altså på to matchbolde her. Det er godt, det er sådan... Hvor dyr sådan en matchbold, den lige pludselig bliver. Eller sådan en stopbold. Engel her, der viser han altså mandsmod. Fed første volley. Oscar, han melder hans arten. Der er matchbold igen. 18 år gammel Emil Lilleøre. Han står på den største scene. Største kamp i karrieren.
perfekt lob for Oscar Sepper her. Jeg tror, at Alex skal have den. Det lob er for kort. Blød overhead for Oscar her. Kommer parateren her. Står fint imod Alex Lachlan her. Står han kort ud. Oh! Fan. Wow. Fantastisk. Og der afværger det altså to matchbolde på allerflotteste vis her. Det er Emil Hille og Alex Lachlan. Oha. Drama. Wow. Vi kunne ikke have bedt om et bedre tredje sæt. Ja, det bølger frem og tilbage her. Åh, det er en lang tur til København for for Batman og Robin, hvis ikke hvis de skal drømme om de to matchbolde. Sidst så vi Søgaard og Ockel smide en i skjern mod Maestroen og Laudrup. En matchbold. Han får ikke snoret der, lille Løre. Alex. Han holder den. Det er en af de mest sindssyge bolde, vi nogensinde har set det her. Nej. Hvem holder spændingsniveauet her? Og det er vanvittigt spillet her. Kæmpe respekt til alle spillerne her. Wow. Ej, hvor er det helt fantastisk. Og vi må bare tage hatten af for alle spillerne her. Wow. Sikke en bold. Sikke en bold. Det er altså med 5-5 i tredje det her. Og det er altså fuld drama for alle pengene. Den Lachlan er ude at hente. Hvordan når han den? Jeg kan slet ikke forstå det. Og det er, at Lillehøren har den anden. De er der næsten begge to. Ja. Altså stå imod her, lille Løre, til gengæld. Det er et bombardement, han bliver udsat for lige nu. En klasse defensiv, han spiller her. Ja, det er simpelthen, han læser det glas så godt. Bedst som Oscar lige var kampafgørende på den lange rally, så er han også kampafgørende her. Det er engang ikke på den gode måde. Er 15 nu. Ej, hvor er lille Løre bare blevet meget bedre. Altså, det er meget længere perioder af høj kvalitet nu. Folk sidder simpelthen og gisper her, fordi at der bliver spillet på så højt niveau lige nu. Den ser lang ud, og det er den også. Efter ellers har spillet en fremragende Chiquita, Alex Lachlan. 30-15 til Sepper Manchon, F5. Fuldstændig lige her i det her tredje afgørende sæt. DPF 1000, Kolding-finale, en af de mest hektiske finaler, vi nogensinde har set. Og bølget frem og tilbage hele dagen. Kipster, vi skal da næsten bare have den der kamp i tiebreak, skal vi ikke det? Det vil være på sin plads. Så rolig han er dernede, lille Løre. Det sidder godt for Manchon også. Den skruer til Alex. Alex så atletisk her, som altid. Så kommer paraderen her. Der er Lille Løre klar. Ud mod hegnet. Så er det en vanvittig bold igen her. Så kommer Rikards berømte. Og det er altså Rikard Manchon, der sætter det her op. Wow. Nød af et point. Og han får altså også lov til at slå tre af de her baraders. Man tyrer direkte på kroppen af Alex Lachlan. Han står fint imod. Ej, til sidst, der kan ikke mere. Det lille blokke trækker. Wow. 40-15 her. Wow. Skal vi holde fast her, københavnerne. Lille Løre med god diff her på mellemdistancen. Ej, den får han lige præcis over Oscar Sepper. Åh, det er godt spillet, Richard, her. Oj, Kipster, noget af et parti her. Altså, det paddel, vi ser nu her mod slutningen af kampen, er næsten det bedste paddel, vi har set. Jeg kan huske, vi snakker om, hvad der ville være udslagsgivende, eller hvad de skulle gøre for at holde fast i tempoet. Jamen, eller for at holde fast i momentum. Det er dem, der er modige, dem, der tør spille på nuværende tidspunkt. Betaler topspillere for spillerne for baner i centrene? For hvis de træner hver dag, er det jo en stor omkostning ved vente hilsen, Martin. Det er lidt forskelligt, men ofte har topspillerne en eller anden form for særaftale.
I Racket Club bliver der givet en del, eller rigtig mange gratis timer, men de ligger typisk midt på dagen, hvor Racket Club alligevel ikke har centret fyldt. Så de ligger typisk i perioden fra 10 til 13, 14, 15 stykker, hvor halen ikke er helt fyldt. Jeg ved, at Nils og Esben og Paddlestar-gutterne får noget i Paddlestar, hvis også i Parko 77 har de noget regelmæssigt. Jeg ved, at paddleboksen giver en del træningstimer væk til selvfølgelig Ockels og Søgaard, og nu også Lillør, der skal til at træne der en gang om ugen. Så der er rigtig mange spillere, der har nogle særaftaler, men de skal så også... Det er meget få primetime slots, der bliver givet væk. Ja. Det er fordi de her spillere, de indretter deres liv efter at kunne træne morgen, ja, eller midt på dagen. Og så giver det noget mere mening for Racket Club eller Paddlestar eller Paddleboxen eller hvor man nu er, og at give gratis til timer. 5-6 Alex Lachlan saver. Et must win game for Lillør Lachlan. Holder han spil her. Skifter altså rundt her. Holder også spil her. Det er synd for Richard her. 5-0. Hvor skal han have hurtigt på at nå den der? Vi skal have den her tiebreak, skal vi ikke? Skal vi ikke have den her tiebreak? Vi skal have spænding for alle pengene. Går han parater for Lillør her. Sidewall boast. Sindssygt tidspunkt. Den kan han desværre ikke få over Lillør. Lachlan, der spiller en fin overhead ud i hegnet. Af 15 her, Kipster. Puha. Tre bolde. En fantastisk finale her. For deres anden titel. For alvor at genfinde det her markerskab. Han er altså helt nede at scramble her, Oscar Sepper. Spiller så fint ud. Er det Ganchoen for Lillør? Slår han på. Bliver. Og læg mærke til den melding, der kommer fra Richard, som er så afgørende. Oscar på vej ud, han råber hir, ja, som betyder selvfølgelig, at bolden bliver inde. Ja. Sepper justerer fint. 15-30, mini-break, to bolde for eventuelt titel. Den går lige fra Lachlan her, den der. Det er ellers sådan klassisk med den korte volley mod midten af banen, og den håndterer han rigtig godt, Oscar. Kommer godt frem til nettet her, Lillør og Lachlan, synes jeg. Det er fint her, Richard. Meget, meget velspillet lige nu, lange dueller. Ja, det... Fake lob her for Lillør. Akkurat ude. Det betyder altså, at vi nu er på tre matchbolde mere. De har ryggen mod muren her. Lillør og Lachlan skal finde noget særligt frem her. Akkurat som de gjorde for et par partier siden. Det er de også var nede med to matchbolde. Tredje af slagsen her. Tredje gang lykkens gang. Ej, Lachlan. Fuldstændig fantastisk volley. Fantastisk paddle, vi får i dag. Han må på den. Han tør ikke slå Bahrava nu, Lillør. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, det er en rigtig beslutning med Lillør. Undskyld fra Richard at tage sådan en baghånds overhead her. De tænker ikke klart altså, lige nu. Fire matchbold her. Hele er på instinkter. Stadigvæk to tilbage her. Nej, det er et tageligt tidspunkt. Netrulleren, og det gjorde det. Batman og Robin er tilbage. Hold da op, en kamp. Wow. Og den fortjener næsten en bedre skæbne her til sidst, men jeg synes, at de spiller stort til sidst i kampen. Sepper og Manchon, det er den femte matchbold. Det har været noget andet, hvis det var på den første. Fantastisk. Jeg skal lige speak her. Helt vild kamp. Og de er altså tilbage her. Melder sig for alvor ind i jagten på at være det bedste paddlepar i Danmark. De var godt på vej sidste sommer. Finalen i to turneringer træk, de vandt den ene af dem. Henholdsvis ikast og paddleboksen. Og det er finalen igen sammen, hvor de også gør